bare lige kort vise Renikas semi-automatiske kaffemaskine. Traditionel, men det der er det fede ved den, det er lige et par små ting. Så tager bare bagnetten. Får du med din kaffe her. Og normalt så skal man så stort tampe kaffen, men det sker faktisk op i gruppehovedet. Så du sætter bare direkte kaffen op. Og så tamper den selv her i gruppehovedet. Presset sørger for, at dit shot kører som det skal. Så er der det, der hedder Aroma Perfect på. Light up. Og det gør faktisk, at du kan den faktisk automatisk også sætte stive kaffe. Den stopper, om det er den rigtige temperatur, eller den rigtige foam, alt efter om det skal være cappuccino eller caffè latte. Varm mælk eller en cortado. Man kender stille fire forskellige værende her. Her er den stoppet. Du får lavet et perfekt shot. Nu er mælken stoppet her. Lavet en perfekt mælk, uden nogen bobler. Og så er det egentlig bare det svære her, det er at stå og lave latte om. Her er kommet lidt. Det bliver et lille hjerte, men alle kan lave en rigtig, rigtig god kaffe latte og en cappuccino.